Habibi. Habibi. Og du træner? Ja. Hvorfor noget træning, bror? I Vesterbro. De der fitness? Ja. Hvor ligger det hen, den der? De er langt væk fra byen? Den er inde i byen, bror. Vesterbro. Der ligger Netto her, så fra vi Netto. Svæv. Wallah. Og den koster kun det der, et helt årskort, det koster kun det der. Du fortalte 200. Ikke hele årskort, det er kun en måned, det koster 119. I måned. 219. Ja, og så plus oprettelse og det der, ikke? Jeg tror oprettelse, det er gratis nu, tror jeg. Nej, svæv. Ja. Det eneste jeg kunne arbejde, det er den der fitness. Ærligt, jeg skal snart ramme fitness. Der. Bare kom til Vesterbro, jeg kan godt hjælpe dig. Du ved, jeg er ikke sådan en professional træner, men du ved, jeg kan godt finde lidt. Du kan også finde lidt, så kan vi hjælpe hinanden. Benhård, wallah, benhård. Wallah, jeg er lige ikke sådan.